Velkommen til oplægget her om ledelse af det voldsomme. Vi har inviteret Line Top Abildtrup i studiet, og vi skal høre nogle om dine erfaringer og det, du har formidlet også i det webmateriale, der ligger på Voldsom Udtryksforums hjemmeside. Jamen, jeg kan jo starte med at sige, at jeg hedder Birgitte Bækgaard Bras. Jeg er ansat her i Socialt Udviklingscenter SUS og er leder af projekt Vold som Udtryksform, hvor vi jo laver mange materialer og også indsatser for at understøtte arbejdspladser i at forebygge voldsomme episoder og også skabe mere trivsel og tryghed, sådan set både for borgerne og for medarbejderne. Så vi har det her dobbelte perspektiv med os hele tiden, at vi både har fokus på medarbejdernes arbejdsmiljø og i høj grad også selvfølgelig på borgernes trivsel, fordi de to ting, de hænger sådan rigtig meget sammen, så vi kan faktisk ikke adskille det ad, hvis du spørger mig. Og Line, du har jo været leder i mange år, og nu er du underviser og supervisor og meget mere. Men vil du ikke lige præsentere dig selv? Jo, det vil jeg gerne. Som Birgitte sagde, så hedder jeg Line Top Abildtrup, og jeg har arbejdet inden for socialpsykiatrien i rigtig mange år. Jeg har også været et kort smut omkring ældreområdet, lige da jeg blev uddannet, men det er snart længe siden. Og så har jeg arbejdet rigtig mange år som leder, og det er jo i den egenskab, kan man sige, at Birgitte og jeres projekt Vold som Udtryksform spurgte, om jeg ville være med til at lave noget materiale, som havde fokus på det med ledelse i de her tilbud eller steder, hvor det voldsomme, det fylder noget. Mm-hmm. Ja, fordi der jo også kan være nogle ret komplekse hverdag, I har, hvor der er rigtig meget at tage sig af, både som medarbejder og som leder sådan set. Så vi fandt frem til, at der var altså 9 temaer faktisk. Mm, ikke? Ja. Det kommer du mere ind på om lidt, ved jeg ikke. Men måske skulle jeg også lige sige det her med, at det her oplæg, det er faktisk tænkt som en smagsprøve på 2 workshops, vi har i efteråret, som snart bliver aktiv til, at man kan tilmelde sig. Og datoerne, dem siger du også om lidt, fordi dem ved jeg, der står på en af slidesene. Så har jeg tænkt på det her med vigtigheden af, altså af ledelse, det ved vi jo, altså for at det kan lykkes at forebygge de voldsomme episoder. Men er det så anderledes end alt muligt andet ledelse? Eller hvad tænker du lige sådan fra hoften om det? Eller ikke kun fra hoften, fra alt med erfaringerne? Ja, vi talte jo lidt om det, da vi aftalte, at jeg skulle prøve at skrive det her materiale, om det egentlig var noget helt andet ledelse, som det handler om, når det er med fokus på at forebygge voldsomme episoder, eller at arbejde med ledelse i et miljø, hvor det voldsomme er på spil. Og jeg tror, jeg sagde allerede fra starten, jeg mener egentlig ikke, at det er specielt noget anderledes ledelse. Det er ledelse, som handler om at kunne lede i nogle meget komplekse sammenhænge. Det er måske noget af det, der kendetegner det særlig meget, fordi der er så meget forskelligt på spil, og så mange forskellige aspekter og perspektiver og behov på spil samtidig indimellem modsatrettet. Så jeg tror mere, jeg tænker, at noget af det viden, vi har om ledelse i komplekse sammenhænge, det er det, der også gælder her, når det handler om det voldsomme. Og så er der selvfølgelig en masse viden, vi har lige præcis om det med voldsomme episoder, som man skal have med sig i sit arbejde. Ja, og jeg tænker egentlig, at du bare skal holde dit oplæg nu, og så fortsætter vi samtalen lidt senere. Men så vil jeg nemlig lige trække mig lidt ud af billedet her og give ordet 100% til dig. Mange tak for det. Ja. Ja, jeg tror, jeg vil lige starte med og lige sige et par ord mere om, hvem jeg er, selvom at Birgitte gav mig en fin introduktion. Som sagt, så står jeg her med den baggrund, at jeg har været leder i mange år inden for socialpsykiatrien på botilbudsområdet. Og de sidste 8 år, inden jeg bevægede mig ud i det her mere selvstændige liv, der har jeg været på det bo- og rehabiliteringstilbud, som hedder Orion, som ligger i Hillerød. Og jeg tænker især, det er mine erfaringer derfra, som gør, at jeg står her i dag, fordi at det er et tilbud, der særligt retter sig mod mennesker, hvor det voldsomme er en del af deres historie,
og en måde, de reagerer på, som har gjort tit, at det er mennesker, der er blevet smidt ud andre steder fra, og som man mange steder har tænkt, det kan vi ikke håndtere her hos os. Så det har været meget på dagsordenen i de sidste mange år af mit arbejdsliv, at finde ud af, hvordan skaber man et sted, hvor mennesker kan leve og hvor mennesker kan arbejde, og hvor det voldsomme er en del af hverdagen. Og så har, kan man sige, at jeg står her også fordi, at jeg med de erfaringer blev inviteret til at Volds- og Modstruktion og være med til at lave en publikation, som ligger på nettet, som beskriver noget omkring det her. Og det er den, der ligesom danner udgangspunkt for det webinar, vi har her i dag, en lille smagsprøve, og for de workshops, som Birgitte nævnte. Vi har snakket meget om det, og jeg tror også, vi måske har skrevet det i invitationen, at det her er en invitation til overvejelse og refleksion. Det bygger på, at det materiale, som vi har udgivet sammen, det er også et materiale, som stiller mange flere spørgsmål, end det giver svar. Og derfor er det heller ikke målet at stå her i dag og sige, hvordan man skal gøre det her med at lede i situationer, hvor det voldsomt er på spil. Men intentionen er at invitere til overvejelser, og selvfølgelig også med den intention, at det at gøre sig overvejelser kan gøre, at man finder ståsteder. Fordi man kan ikke arbejde med kun at have spørgsmål, selvom dem kan der være mange af. Man er også nødt til at finde sig nogle svar, om ikke andet så nogle midlertidige svar, som man kan bruge til at handle ud fra. Og som også kan hjælpe en med at finde ud af, hvad er det for nogle rammer, der kan fungere på den arbejdsplads, hvor man nu er. Så selvom materialet mest består af spørgsmål og dilemmaer og overvejelser, så gør det forhåbentlig på en måde, som gør det muligt at finde nogle svar, man kan arbejde med og med afsæt i. Ja, i dag har vi kun en halv time, så det bliver en smagsprøve, som Birgitte også var inde på. Og så er det en optakt til workshopsene, som på sliden her står datoerne. Den 29. september i Aarhus og den 1. oktober i København. Så hvis man bliver mere nysgerrig efter i dag, så er der mulighed for at kunne dykke mere ned i det. Og når vi kalder det workshop, så er det fordi vi håber på der at få mulighed for at være meget mere i dialog, end at det bare er mig, der står og snakker her, som det meget bliver i dag. Birgitte nævnte også, at vi nåede frem til 9 temaer i den publikation, vi har lavet. Og det er jo et billede på, at der faktisk er virkelig meget på spil, når man skal dykke ned i den her praksis. Det er nogle meget forskelligartede temaer fra noget, der handler om de sådan mere faglige og de etiske, og hvad er det for nogle forståelser, vi har, men også ned i sådan noget meget mere praktisk. Hvad er det egentlig for nogle redskaber? Hvordan forholder man sig til det? Hvor skal man placere sig? Hvem skal gøre hvad? Hvad gør man, når man skal følge op? Og mange ting fra, kan man sige, de store spørgsmål og ned til det mere lavpraktiske. Og det, som jeg vil gøre nu, det er, at jeg simpelthen bare har valgt en lille smule ud for at prøve at sige lidt om, hvad er det for nogle slags temaer, hvad er nogle af spørgsmålene og overvejelserne. Det første, jeg har valgt at sige noget om, det handler om det her med vores forståelser og vores sprog og vores faglige og menneskelige tilgang til de voldsomme hændelser, det at der kan ske noget voldsomt, det at mennesker reagerer voldsomt. Og da jeg skulle forberede mig, der tænkte jeg, at jeg kommer til også bare her at stille spørgsmål, men jeg kunne godt mærke, da jeg sådan begyndte at skrive ting ned og tænke over, hvad jeg skulle sige, at jeg kommer også til at sige noget om, hvad det er for nogle ståsteder, jeg har fundet i det her. Så måske bliver det ikke kun spørgsmål, men det kommer også til at skinne igennem, hvad det er for nogle ståsteder, jeg synes, jeg har nærmet mig i det her arbejde. Noget af det, jeg synes er mest centralt, det handler om det her med, hvordan vi egentlig forstår, hvor det voldsomme det kommer fra. Og der synes jeg især, der er et interessant spørgsmål, om vi ser det sådan, at det voldsomme det kommer fra det enkelte menneske. Om vi taler om, at et menneske er farligt, eller udadreagerende, eller voldsomt.
eller om vi forstår det sådan, at det voldsomme og det potentielt farlige er noget, der sker og opstår mellem mennesker. Jeg tror, det har meget stor betydning for vores praksis, om vi forstår det, tænker om det på den ene eller på den anden måde. Og vi ved rigtig meget om, at hvis man kigger på voldsomme episoder i vores botilbud og andre tilbud, at det er tit i samspillet mellem medarbejdere og borgere, at det voldsomme opstår, og som en måde måske at reagere på det, man møder på i det samspil. Noget andet, som jeg synes er virkelig væsentligt i det, det er, og det hænger tæt sammen med det, det er, hvordan vi taler om det. Det kan godt føles lidt mærkeligt at tale om det voldsomme og voldsomme episoder, i stedet for at tale om vold. Men det gør en stor forskel i forhold til, at vi nemt kan komme til at associere vold med, at det er noget, nogen gør mod nogle andre, og at der kan ligge en sådan indforstået oplevelse af, at nogen ønsker at skade nogen, eller der er en dårlig intention. Og vi ved rigtig meget om, at de her voldsomme reaktioner måske mere er en måde at kommunikere noget på, end at det handler om, at nogen faktisk vil gøre nogen andre ondt. Og derfor kan det betyde meget, også i vores møde med andre mennesker, at vi ikke taler om vold, men om voldsomme episoder, eller det voldsomme, der sker. Noget andet i forhold til sproget og forståelsen, som jeg også har nævnt lidt, kan handle om det her med, om vi taler om, at mennesker er farlige, eller vi taler om, at farlige situationer kan opstå. Det betyder også meget for, hvordan vi møder et andet menneske, hvordan vi taler om det, hvordan det er at blive mødt af nogen, der taler om mig måske som farlig, eller som taler om, at der er noget, der kan opstå mellem os, som kan blive farligt. Ind i det her med, hvordan vi forstår og ser på det her, så synes jeg også, at noget af det, der kan være væsentligt at prøve at forholde sig til, det er, om målet med det og arbejde med det her at forholde sig til det, er, at det voldsomt, det bare skal gå væk. Man kan godt have sådan en følelse af, at det ville være meget bedre, hvis vi ikke havde de voldsomme situationer og reaktioner. Men jeg synes, det er værd at tænke over, hvordan det voldsomme også kan måske være adgang til noget, der er konstruktivt. Tit hænger voldsomme reaktioner sammen med det at være i krise. Og vi ved, at det at være i krise, det også kan være et vindue til, at der kan arbejdes med forandring. Og at når mennesker reagerer voldsomt, der er i krise, så er det fordi, der er noget vigtigt på spil. Så jeg synes, det kan være væsentligt at have en opmærksomhed på, at man ikke bare tænker om og taler om det som noget, vi bare ønsker skulle forsvinde, eller hvor succeskriteriet er, at det går væk, men at vi også får blik for, hvad er det for nogle historier og erfaringer, det knytter sig til, når mennesker reagerer voldsomt. Og hvis vi får blik for det, har vi så mulighed for at samarbejde med mennesker på en mere konstruktiv måde, end blot måske at komme til at tænke, at vi skal lægge låg på det, der er voldsomt. For lige at runde af det her med tilgang og forståelse og sprog, så er pointen i det her materiale jo, og i de her invitationer til at overveje sig, eller til at overveje det her, at den måde, vi forstår og taler om tingene på, har en enorm stor betydning for, hvad det faktisk er, vi går og gør i praksis. Og det er vigtigt at blive bevidst om det, fordi det kan være sådan en selvfølgelighed, vi går med i vores måde at forstå tingene på. Så det giver en anledning til at reflektere over praksis, når man får øje på og begynder at tænke over de her ting. Det andet tema, jeg har taget med i dag ud af de ni temaer, eller det er faktisk to temaer, jeg har slået sammen. Det handler mere sådan specifikt om lederens rolle og ansvar i det her arbejde. Og noget af det, som jeg har tænkt over og drøftet og arbejdet med på forskellige måder, der hvor jeg har været og også prøvet at beskrive i materialet, det er de her sådan overvejelser om, hvor skal lederen egentlig være, når de voldsomme episoder opstår. Skal man gå foran og vise et godt eksempel i forhold til, hvordan man kan håndtere det og være i det? Skal man stå midt i det sammen med medarbejderne og borgerne og prøve at finde ud af tingene sammen? Skal man holde sig lidt på sidelinjen og mere være en, der kan samle op og måske se på, hvad der sker og bidrage til, at vi får forholdt os til det?
eller skal man være bagved og være den, der sikrer nogle rammer? Og det er jo ikke et enten eller, og der kan også være situationer, hvor man hopper fra det ene til det andet. Tit ved vi jo ikke, hvornår de voldsomme episoder de opstår, så man kan ikke vide, hvor man sådan helt konkret faktisk befinder sig, når det sker. Måske er man derhjemme, fordi det er et døgntilbud, og den voldsomme episode opstår midt om natten. Men de her overvejelser er vigtige, synes jeg, fordi man ellers nemt kan komme til både at opleve sig selv utilstrækkelig som leder, og man kan også opleve, at medarbejderne og måske også borgerne har nogle helt andre forventninger om, hvor man skulle være og hvordan man skulle agere i det. Så det kan være vigtigt, at det er noget, man faktisk kigger på og taler med hinanden om, så vi på en eller anden måde kan blive afstemte om, hvor det fornuftige sted, at jeg er som leder i det her, for at vi kan håndtere det bedst muligt på vores arbejdsplads. Det at overveje, hvad ens rolle skal være, synes jeg også handler meget om at få øje på, at man på en eller anden måde nemt kan føle sig ret udspændt mellem nogle forskellige behov og forskellige perspektiver. Og det kan oplagt være jo, at man kan opleve, at der er nogle borgere, der har nogle behov, som er anderledes end nogle medarbejdere, så det kan være svært at forene i forhold til, hvordan man skal arbejde omkring og i og før og efter de voldsomme episoder. Det kan være nogle meget forskellige perspektiver på, hvad er egentlig det vigtigste, vi skal gøre og vi skal have fokus på i de her situationer. Og der kan også være, kan man sige, noget, der trækker i en retning i forhold til hvis man er en del af en kommune eller en region eller et større system, som også har nogle idéer om, hvad det er, der er de vigtige perspektiver og behov, man skal varetage. Jeg tror ikke, der er nogen enkle svar på, hvordan man placerer sig i det og hvad ens rolle er i det, men jeg tror, det er vigtigt at tænke over det og tale om det, ligesom det her med, hvor skal man være i selve episoden, sådan så man ikke går galt af hinanden, fordi man har fuldstændig forskellige forventninger til, hvad det egentlig er, man skal som leder. Det knytter sig også til det her tema omkring ansvar, som det er min oplevelse, at det faktisk er et meget stort ansvar, eller et stort tema i forhold til det her med det voldsomme. Og jeg tror, at det blandt andet handler om, at det kan være så alvorligt, det der er på spil. Vi har jo historier, hvor folk har mistet livet på arbejdet, og vi kender også, tænker jeg, i de steder, hvor jeg har været, borgere, for hvem det voldsomme har haft kæmpe store konsekvenser også i deres liv. Så der er meget på spil, og dermed kan man også opleve, at man har et meget stort ansvar som leder. Medarbejderne kan opleve, at de har et stort ansvar, som kan være svært at bære eller finde ud af, hvordan man egentlig skal forstå det ansvar. Og jeg tænker faktisk også, at de borgere, der har erfaringer med at havne i voldsomme situationer og måske har lange historier med det, bokser med, hvad det er for et ansvar, de egentlig har i det. Så vi brugte noget tid, da vi skrev materialet på at tale om det her med ansvar. Kan man egentlig have ansvar for andre mennesker? Kan man have ansvar for andre menneskers handlinger? Og på en måde har jeg meget stillet mig der, som jeg har tænkt, det kan man ikke. Man kan ikke være ansvarlig for, hvad andre mennesker gør. På den anden side tænker jeg heller ikke, man kan arbejde på det her område, uden at føle sig ansvarlig for andre mennesker. Så tror jeg slet ikke, man var. Så jeg synes, der er nogle meget vigtige samtaler og overvejelser og refleksioner om, hvad det er, man kan have ansvar for, hvordan man kan have ansvar. Og et godt sted at starte er faktisk at få kigget på, hvad er det formelle ansvar. Så vi skriver lidt om, hvad er det egentlig, der står i vores lovgivning i forhold til arbejdsmiljøet. Og jeg har skrevet ned det her med, at man har faktisk det formelle ansvar, man har som leder. Det handler om at tilrettelægge arbejdet, oplære medarbejderne, instruere medarbejderne og føre tilsyn med det, der sker. Og for mig er det vigtigt at sige det, fordi det betyder, at man kan ikke have ansvar for, hvad folk gør. Man kan ikke styre, hvad folk gør, men man kan have ansvar for de her rammer og den måde at arbejde med det på. Når jeg til sidst har skrevet vilde og tamme problemer, så er det for at sige, at selvom det kan stå meget klart i en lovgivning, at man skal tilrettelægge og oplære og føre tilsyn, så er det faktisk, synes jeg, en enormt vanskelig opgave og et svært ansvar at have, fordi
denne her type problemer, de er ikke tamme på den måde, at de opfører sig på en bestemt måde og kan forudsiges og, og være ens fra gang til gang. De er faktisk vilde på den måde, at vi i hver situation må erfare, at det er nyt og at alle mennesker reagerer forskelligt. Så det med at have en præcis tilrettelæggelse og instruktion, det er ikke nogen nem opgave at stå med. Men vigtigt at forholde sig til det, for ellers så tror jeg, at det med ansvaret kan være noget, der kommer til at slide på alle parter, især hvis man har meget forskellige billeder af, hvad det er. Det tror jeg var det, jeg havde tænkt, jeg skulle sige, Birgitte. Så havde vi sådan en idé om jo her, at der skulle være plads til nogle spørgsmål og kommentarer. Ja. Og nu er det bare dig og mig. Og nu er det bare dig og mig, der må have en lille snak om det. Så altså, jeg tænkte, der hvor vi kunne starte, det var det her med at du sagde i dit oplæg, at en måde at at se det voldsomme som en måde at reagere på i samspillet. Altså det kan jeg rigtig godt koble mig til. Og samtidig så kender jeg jo også arbejdspladser, som siger, vi har nultolerance over for vold. Og det gør de jo også i en god mening for at skabe sikkerhed for personalet og for at passe på deres personale, ikke? I nogle brancher, hvor det faktisk også kan være svært at rekruttere. Så hvis ikke man ligesom sørger for, at der er rart at være også for personalet, så er det også en glidebane. Så hvordan tager man ligesom de her hensyn, når du så som leder på den ene side ved, du skal skabe den her sikkerhed for dit personale, på den anden side, så vil du gerne italesætte det som noget, der ikke, i hvert fald ikke handler om nultolerance, men om at sige, jamen vi må leve med det voldsomme, fordi at det bor i mennesker. Ja, altså det er jo, det er jo noget af det, vi har talt om meget, mens vi lavede materialet. Og jeg tror, at noget af det, der er mest væsentligt for mig, det er det her med at komme væk fra det meget kategoriske. Vi har snakket lidt om de her slogans, det må ikke være farligt at gå på arbejde, eller det vold er uacceptabelt. Ja. Og hvor jeg tænker, det bliver sådan en blindgyde på en eller anden måde, fordi vi kan ikke lave et miljø, der er 100% sikkert, og sige, det er ikke farligt at gå på arbejde. Det kan det være, der kan opstå noget, der er farligt. Mm. Så hvis vi taler om det på den måde, at der er nultolerance, eller det er usikkert, så kommer vi aldrig i mål på en eller anden måde. Mm. Og jeg tænker også, at det bliver en situation, hvor de mennesker, vi samarbejder med, for hvem det voldsomme er en del af livet og en del af deres måde at være i verden på, de bliver meget forkerte, når vi taler om det på den måde. Og det tror jeg avler mere voldsomhed. Så det med at finde nogle andre måder at tale om det på, og det er også derfor, jeg prøver at sige noget om det her med, at det voldsomme er ikke bare noget, der skal gå væk. Og så er det klart, at vi skal prøve at skabe nogle arbejdspladser og nogle miljøer også at leve og være i for borgerne, som ikke er farlige, som ikke er meget farlige. Jeg tror ikke, vi kan leve et liv, der ikke er farligt overhovedet, hvor der ikke er nogen risiko. Men det skal helst ikke være farligt på den måde, at det bliver det, der præger vores måde at være sammen og være i arbejdet på. Og heldigvis ved vi jo rigtig meget om, hvordan vi kan tilrettelægge arbejdet, hvordan vi kan forstå tingene, hvordan vi kan møde mennesker, også i de konfliktfyldte situationer, på måder, der faktisk deeskalerer og gør det mindre farligt. Så det er det, jeg tænker, er vigtigt at få fokus på, og ikke male sig op i en krog og sige, det skal bare være nultolerance. For så bliver det svært at lykkes, egentlig både som leder og som medarbejder, når man faktisk varetager omsorgen og hjælpen til udsatte mennesker, der har et voldsomt liv, som du siger. Ja. Ikke? Ja. Og det bliver også svært at lykkes som borger. Ja. Hvis man tænker, at man kun kan blive et godt menneske her, hvis man kan lægge låg på alt det voldsomme. Ja. Ja. Mm. Så er der jo mange, der har... der er jo også et af temaerne, der hedder eksisterende redskaber og lokale løsninger, ikke? Som jo handler meget om det her med at indføre et redskab. Og det kunne jo i den forlængelse af den her snak være et redskab til risikovurdering eller til trivselsvurderinger. Noget, hvor man sådan forsøger at forudse det, der kan blive voldsomt, eller forudse, når borgeren siger sådan eller gør sådan, eller når vi gør sådan, så kan der ske noget. Det er vores erfaring. Og hvad kan vi så gøre for, at det ikke eskalerer helt vildt, ikke?
Det er jo det, de redskaber skal. Men hvad er dine erfaringer med de her redskaber? De er meget blandet, synes jeg, i virkeligheden. Det er noget af det, som jeg også synes, vi prøver at kaste lys på i publikationen. Ja. Det her, at man skal... Redskaber kan jo være en god hjælp til at arbejde mere systematisk og mere kvalificeret med noget. Men redskaber har også på en eller anden måde deres egen logik og kan komme til at føles som en hemsko i forhold til at kunne arbejde situationsbestemt og se, hvad er der egentlig brug for her, og hvad virker egentlig her, og hvad vores kendskab til hinanden og vores relation til hinanden, hvad kalder den på, at vi gør i den her situation, kan måske blive bremset lidt, hvis man har nogle redskaber, som man oplever og gør, at man skal handle på nogle meget bestemte måder, eller det er meget forudbestemt. Så jeg tror, det er rigtig vigtigt at få kigget på de redskaber, der findes. Få prøvet noget af, måske, og virker det faktisk hjælpsomt? Gør det vores praksis bedre, eller bliver det en hemsko? Og skal noget tilpasses, eller skal vi lave noget, der passer til det lokale? Så det er sådan en meget, det er en meget både og, synes jeg. Og i hvert fald, synes jeg, budskabet er, at man kan ikke bare hive et redskab ind fra sidelinjen, selvom det har vist sig godt i nogle andre sammenhæng og tænkt, det kører vi bare med, så går det godt. Man er nødt til at forholde sig til, hvordan passer det ind i vores praksis? Passer det til vores faglige tilgang, til vores menneskesyn, til det, vi gerne vil, og den situation, vi faktisk har her? Så kan man vel også vende den om og sige, passer det til den enkelte borger? Ja. Fordi nogle borgere har det jo rigtig godt med at få mere struktur på og blive hjulpet til det, og at det er nogle bestemte ting, med alle gør. Mens andre, de måske synes, at det kan de ikke trives med. Eller... Ja, og det er måske et af de i virkeligheden de vigtigste budskaber, at uanset hvad man finder på at bruge af redskaber eller at lade være, at det at være i dialog med de konkrete mennesker, som man samarbejder med om, hvordan fungerer det, hvis vi gør sådan her, er det her en hjælp for dig, for os, for vores samspil? Ja. Og det kan jo godt udfordre ideen om det der med at have et redskab, fordi så tænker man, så bruger vi det over hele linjen. Ja. Og hvad nu, hvis det ene redskab passer sammen med det her menneske, og det andet med det her menneske, og herover er det bedst slet ikke at have noget. Kan vi håndtere det som organisation? Ja. Det stiller nogle kæmpestore krav i hvert fald til medarbejderne, hvis man skal arbejde så fleksibelt. Så det er jo også et spørgsmål, man skal stille sig som leder. Er det muligt overhovedet at arbejde på den måde? Eller er det så faktisk bedre og have noget fælles, som hjælper os til at gøre det, vi gerne vil. Super. Vi skal jo til at runde af. Det er jo et meget kort webinar, det her. Så jeg tænker måske, nu ved jeg godt, vi har jo ikke planlagt det helt detaljeret endnu, men et par tanker på, hvad er det, der bliver på workshopsene? Altså, vi kan jo allerede nu sige, at det bliver ikke med en masse mennesker. Det bliver holdt sådan, så at vi også lever op til det faktisk hedder. Altså, det er en workshop. Det betyder, at der bliver få mennesker, og at det bliver meget involverende. Så et hold fuld, men ikke en hel sal fuld. Men hvad har du ellers af tanker om workshopsene? Altså, noget af det, som jeg håber på i forhold til at holde de her workshops, det er, at de mennesker, som forhåbentlig kommer til at tilmelde sig, at de vil være med til sammen med os at kigge på de her 9 temaer og sige, hvad for noget er mest relevant her hos os, eller med dem vi er i dag. Skal vi dele os lidt op, så vi kan arbejde med nogle forskellige, sådan så vi kan komme i dybden med noget, der faktisk er at det, man lige præcis står med på sin arbejdsplads og tænker, det her, det synes jeg er svært, eller det her, det bliver jeg virkelig optaget, eller det her vil jeg gerne have hjælp til at tænke ned i, hvordan skal vi, finde et ståsted her, sådan så at de deltagere, der kommer på workshops, er med til at sætte dagsordenen i virkeligheden for, hvad vi kommer til at dykke ned i. Og så vi kan, jeg vil gerne dele ud af mine erfaringer, men det vil jo være, tænker jeg, en workshop med ledere, som alle sammen kommer med deres erfaringer, så vi kan dele dem. Ja, super. Ja. Tak for nu, Line. Ja. Vi snakker videre om ledelse, er det voldsomt? Det gør vi. Ja.